Nej, ja, vi ser sådan en flok ældre fiskere, der skulle prøve at finde noget gammelt minde og drage frem og snakke om. Vi ser i en af de gamle fiskehus. Det er forresten en, vi har restaureret efter min fars gammel hus hernede. Og den ligger hernede til en gammel havn til. Vi har fået lov til at afbenytte, og vi vil jo gerne bevare lidt af det. Det er gammelt hernede, og vi har sådan hjulpet regnet ved at bøve det gammelt op og bevare lidt af det gammelt hernede. Vi er ikke så gode til fiskeri mere, men vi har en gammel fiskeriforening hernede, og den ja, den hedder jo ny, men det gav på omvendt fiskeriforening. Den gældte jo faktisk lidt op ad nordpå, eller her omkring hegnen her. Så den har vi bevaret, og det er den, vi samles om, eller den har vi sådan fest på hver år i. Og det er Jens Lassen Christensen, og de sidste del af 20'erne, der begyndte han jo og eksportere Leon Rosberg og køre mig til Hamburg og til Altena. Og det var til små priser dengang, jeg tror det var omkring 10 år til. Af pund, det de kostede dengang. Der var jo en havn, vi har en gammel havn her længere nordpå, det var jo dem nordfra. Der var jo en nordparti og en sydparti dengang. Dem nordfra, de kom jo aldrig til det her sig, det var jo sjældent. De var hernede lige med fisk, og sådan kom de hjem til det her sig. Så. Jeg ved simpelthen, ja. Der må jo være egnet, der kender noget mere gammel, Karsten. Du må træde til, så kan du godt det? Ja, det kan du tro. Ja, der er noget, vi havde benzin. Det er ved at se 4 på. Og en gang vi kom op, vi var med, fra Afrisøjne. Vi så den slet, det var lige langt i Brynden og Hvide Søjn, så snart. Det var svært mærkeligt, for vi så den slet, og der var det var fuldt af respekt lige, de så over bogstaven næsten, og så røg vi lige en folie pus, det hele lige gik ud igen, så tog vi en slet mere med 4 tog hver side, så har vi op hulje på, så gik vi ned til Havre, så lagde vi kom der ned og sov, de skulle dø, så gik vi tilbage, ja, så fandt vi noget andet over. Ja, det ved jeg sgu, det lyder nu egentlig ret mærkeligt med dem små friser der. Men far siger jo, der er nymændegabt fiskere, gamle, ældre nymændegabt fiskere. Der ser jeg nu ikke ud til, at det har været så småt der. Nej, men penge de er jo mere vart, du. Ja, det er ret nok. Christen har for øvrigt fortalt mig, ja, det er meget vitalt at fortælle. Christen, der var en far, der gik over havssyge en dag, og så det var ålfiskere hver to, så sa den ene til den anden, var der noget ål? Nej, det var der et. Så gik der en kvarter. Men de var små. All water, men de var små. Nå, ja, all water, men de var små. De var til sønden, var ja, vel, ja. Jeg kan da huske, når vi kom ind til Esbjerg, vi havde aldrig nogen senere 7,5 tommer i dag. Så det var altid hans sip, som vi kom med køer. Nå, ja. Vi fik en 25 øre på. Nå, fik I så meget for ham, det var? Ja, vi studerede ham altid de 8 tommer. Han lærte 7,5 tommer her i dag, tommer 2. Nå. Ja. Men vi var heller inden før, da så kom de kom med det samme. Ja, jeg husker, min far, han købte fisk op, og der købte han fra Kristelle. Jens Mæsk, han var jo Jens Mæsk, det var den største fisker, der var hernede, var det det? Ja, det var. Han var jo en gammel vesterhavsfisker, og det var snart, vi skulle have ham med i det. Ja. Han var jo så godt gavn over sidst. De lavede de lå sådan bredt ned til vandskæld i et dam, du, sådan. Han kunne stå i et dam og holde. De fiskede jo med toskeren dengang. Ja. Han stod jo altid i baghånden og holde.
Nej, en smæs kan stå der, så så skulle han nok følge mig op, så det er morgens største tørskfiske, der var han her. Nej, de leverer der torskere, dem har de bare smidt en spanjvand over, og de smed sådan over dæk, for de kunne stå ikke så godt over dæk. Han bor her om til søndag nu, han bor i det her, de kalder det, der står troldhuset over det der. Og det måtte trænk, når du siger, at Simon kom til lige. Det er beskrivet, det er godt helt ikke. Nu kan jeg også komme en år, det er sin, og med lyd, ja. Han er med lidt af siffre, og Jørgen og Jørgen, så hovedbar, og så dræs. Og jeg rejste op til oktober, og kom hjem til jul, og der fik jeg 76 kroner og 50 øre, så var på vandbetalt. Der var lov storm helt af, og det blev helt ikke, hvad kom ud, hvad var det ud. Det var en helt af, og i tre måneder. 76 kroner og 50 øre. Det var sgu mål, da. Ja, det kan jeg godt se. Først og af med, der har jeg 6 ned med, der har jeg 110 kroner. Det var fandme god. Jeg kan af, hvad du har. Hvad har du, Simon? Det kan jeg sgu. Ja, det var sgu mere. Vi har 50 øre, og jeg fik 76 kroner og 50 øre. Ja, vi skal have lidt med om at nedoprære hernede. De kunne have lavet nedoprære drøsen. Og der ja. Prøver jeg at gøre en livlig handel af fisk dengang. Og der var jo lavet over, der solgte fisk i eller andet. 25 øre for at være nede. Nå, det må vi have lidt med om. Ja. Jamen klar, hun er jo nedop her sammen med de andre syrede piger der. Og hvad er det her, her krøjfisk, eller hvad er det her småfisk, som der ikke nødt kunne... Det må de jo få. Og så kom der jo så tit en bundemand op fra landet af. Og så kom der jo igen de koldt 19 til at snære sig. Ja, det har vi. Han har været rigtig. Navnet er ret bekendt der. Så solgte de jo så med fisk til ham der. Og de gav jo altid god vægt eller god tal. Men når han skulle så i landet og sælge den, så var der sgu kun 19, og han så den sådan sneer sig en gang. Så var der sgu kun 19. Der fik han jo så navnet 19. Altså, nu kan jeg fortælle helt som fra gammel sig. Siden fester for, han kom ud, og det er i lav. Han fisket 10 år over Vestersea og Amerika, og 10 år over Østersea, og så 2 år, han gravede guld. Så kom han hjem, og så... Nej, så købte han fisken, han fik en skiv bøvd over Farenø, så 16 tons. Og den fisk, han så, og der var Christen Jensen med. Og det var det, de kaldte ham mand Simons Christens. Og den her svarede. Og det var kun en stor skiv dengang, 16 tons. Og jeg ved, at min bedstfar han fortalte, om han drømte godt for en storm ude i Nordsjø. Der har han en plank, den der, at de har fundet en plank, og den drøb de fra. De sådan har en fugl, og så drøb de fra den. Ja, det er helt fra 88 og 89. Men så skrev han om i lav til, at de drev skil. Der har de 720 valg skil heroppe ved Ugeløv. Og dem fik de en kron fra Wallau. De har 720 kroner. Det var sgu en stor race i 90'erne. Ja, det er godt. Ja. Nu er det jo ikke alle, der ved, hvor en wall er. Det må du heller op. Det er fisknæs. Ja, det ved jeg jo, at du tilfældigvis. Nå, ja, det vidste du. Nu er der andre, der skal tjene. Nå, det er sgu sikkert, sikkert. For det er lige godt gammel taler, han sidder med. Ja, det er fornændt, hvad det er. Nu skal vi altså ud med at ringe, boy. Ja, nu skal vi... Nu skal vi lige lukke der op, det er i ånden. Ej, bare er i lom. Den flyttede 3 gange.
Rinke og Fjord, den flipper sig flere gange, den var den større bjerg, den var hernede, og den var udenfor, og den var helt nede ved Hovstrup, fra i 72, der var den helt nede ved Hovstrup, og så var den, så blev den flyttet op til Lænne, men så sidst i 92, så kom den her til. Og så har han været her siden 92, så har han været her. Men før, der var der mange fiskebord her omkring, du siger. Hvis du går ud i det her helm herude, så kan du se, at hvor fiskebord de her lå. Og vi har... Da vi i Sande udløbet i 1931 var blevet åbnet, kom der efterhånden folk til Hvide Sande, hvor foretagsomme mennesker så mulighederne for en god og sund virksomhed. Blandt disse mennesker, der var jeg, Ivar Iversen, vadvinder. I sin tid kom han fra Esbjerg og havde bosat sig på Holmsland som bonde, fisker og vådbinder. Du kan aldrig kritisere bare, Heide. Ja. Iversen øjnede gode muligheder ved det netop åbnede udløb mellem fjord og hav ved Hvide Sande. Iversen så flyttede han fra Holmsland til Hvide Sande. Det var omkring 1932. Han etablerede sig med et vådbinderi på Klittangen, det som i dag hedder Hvide Sande, Danmarks yngste fiskerby. Den har netop nu haft 50 års jubilæum. Denne fiskerby er kendt, ja langt ud over landets grænser. Desværre også for noget tragisk. Iversen byggede sig et vådbinderi omkring der, hvor skibsforsikringens bygning nu ligger i dag. Han var den første nybygger, som etablerede sig med en vandpumpe. Det var meget vanskeligt at finde fersk vand på denne gamle havbund. I den første tid brugte hans efterhånden mange tilflyttende naboer hans vandpumpe. Det sagde han jo selvfølgelig ikke noget til. Han var jo en ganske udmærket mand. Men Iversen, han kunne meget andet end at pumpe vand. Han var ophavsmand for oprettelsen af en borgerforening, det var vist omkring 1934. Iversen blev også den første bankdirektør. Ringkøbing Landbank oprettede bankfilial, efterhånden kom der flere folk til Danmarks yndske fiskerby. Der blev jeg også efterhånden brug for pengeinstituttet. Jeg havde etableret mig med en kassefabrik, ja der skulle jeg penge til. Jeg henvendte mig til Iversen, bad ham være mig behjælpelig med penge. Ved hans hjælp fik jeg åbnet en kassekredit. Renterne var dog ikke så voldsomme dengang, som de er i dag. Den gamle Iversen var en såre hjælpsom og venlig mand. Han viste mig, hvordan jeg skulle skrive check. Sådan noget har jeg jo aldrig prøvet før. Jeg fik det lært også. Fik jeg lært, hvordan jeg skulle skrive på veksler. Iversen og hans udmærkede kone, Anna Maria, rejste på et vist tidspunkt til Galapagosøerne. Denne rejse tog vist lidt længere tid end beregnet, efter hvad deres udmærkede søn har fortalt mig. Den gamle vådbinder har fortalt mig en hel del om denne udenlandsrejse, men det ville jo føre for vidt at komme med det her. I tiden. Iversen fik på et senere tidspunkt en medhaver. Vi kan også kalde det kompagnon, men jeg vil hellere kalde det en medhaver. Han hed Jens Knudsen. Han fulgte i Iversens fodspor, både som vådbinder og bankmand. Efterhånden som før nævnte blev ældre,
overtog så selv en Heide, som vi har her blandt os, bredbinderiet. Denne virksomhed er efterhånden blevet en stor og omfattende virksomhed. Den skaffer arbejde til mange hænder, og den drives på mønsterværdig vis. Tiden igler, særligt for os gamle. Vi må åbenbart ikke kunne følge med. Det kniver sgu til dig, Axel, at følge med. Vådbinderiets ledelse er udvidet ind i tredje generation. En medhaver mere. Navnet er Jon Heida. Populært kaldet Jon. Det er jo engelsk. Sidste skud på vådbinderstammen foreløbig. Dette respektable firma hedder i dag Hvide Sande Vådbinderi. Og telefon 07 31 10 42 DK, Danmark. Hey, det er jo som en søn, har jeg skrevet det. Der klarede jeg for mange år siden flyttet til Bjergård, til vort landsted. Her havde jeg etableret mig som mælketransportør. Jeg havde en mælketransport, der gik fra Sønderlyngve i nord og til Gamle Bjergård i syd. Velstanden, den var jo ringe. En der kom den elskværdige gamle fru Iversen, Anna Marie, ud til mig på landevejen. Hun spurgte, Drimsen, vil du ikke have en hængelampe? I har jo ingen el nede hos jer. Jeg tror, I kan bruge den. Den ligger pakket ind i en kasse. Den søde dame var jo meget betændelig, om jeg så må sige. Du kan komme til døren en dag, du kommer forbi. Jeg sagde, jo, mange, mange tak. Det vil jeg gerne. Lampen var lige til at hænge op. Jeg fik lampen, vi brugte den, indtil vi fik installeret el nogle år senere. I dag hænger den i vores stue til pryd og til minde om en særdeles elskværdig og hjælpsom ældre dame. Nu er altså den gamle Iversen. Så kommer vi nærmest lidt mere op i nutiden. Der bliver der mere kunst og i knægt. For år tilbage, da Jon var en lille dreng, der fandt han på sammen med en anden opfindsom gut, at de ville til at fiske med kroge efter torsk, men de havde sgu ingen båd. Gutterne fandt dog snart på råd. De lavede en drage, bandt krogelinen i halen på dragen, lod den flyve ud over havet med krogene. Da John og hans medhaver kom og skulle hale torsken i land, der var der 100 store torsk på krogene. En fremragende opfindelse. Det var nu ikke så sært, at bakkelinerne kunne holde til det store. Rish. Linerne var nemlig leveret af firmaet Heide Iversen og Søn Hvide Sande Vådbinderi. Ja, jeg er klar, at vi også...
Jeg synes, han er meget stille. Har jeg det dernede? Vi så her i skolen til 1930. Ja. Til 1. april. Og hvad så? Siden den tid var jeg jo den yngste. De andre, de har jo gået til præst der over vinter. Så over sommer, der skulle jeg gå til præst. Og der blev jeg den eneste her fra Gammelsen. Og der gik vi til Pastor Myggen. Og så er der nogen, der siger til, når jeg blev konfirmeret i sidste august måned. Det er der nogen, der siger, det passer af, men der konfirmationen den tid i år. Det var der lige godt, for Pastor Myggen, han skulle rejse herovre. Ja, pensioneret. Så han skulle rejse til september. Og så skulle vi konfirmeres inden. Og så vil jeg sådan lidt med det her med, hvor vi bedrev her i skolen. Ikke for det er sådan, du delte meninger om. Han er vil jeg sige, han har altid en, han skulle kalde hans folk på. Og det blev jeg altså udtalt til. Er udvalgt. Og det gik til, at vi kom til at komme først i skole, så spurgte han jo om, hvad vi ville være. Og der kom jeg til at se Alvis chauffør. Siden hen, når der var noget, han spurgte om mig, så har han altid, ja, det hedder, og jeg ikke vil spørge om mig. Du er lige færdig, siger jeg, fæn, så rej han over bunden af mig. Ja, men det kan være, jeg skal sige en lille smule om det her, altså, fordi man kan ikke undgå andet, det er vække visse minder. Prøv at tænke, altså det er næsten 52 år siden, at vi sad på de her skolebænke. Akkurat som at vi ser nu. Så det er altså efter 52 år igen. Vi gik ud, jeg tror, altså jeg er ret en lille smule. Jeg mener, det er jo den 13. april, at vi gik ud af skolen. Men jeg for mig vil komme, jeg vil nu sige, at altså, jeg synes egentlig, jeg har en ganske umærk skolegang. Var Dan. Det var jo en gammel type, ikke sant? Og det var dengang, at man stadigvæk kunne... det var tilladt at bruge korporlig afstraffelse. Og jeg mener ikke, det blev misbrugt dengang, men det har alligevel en god og en præventiv virkning. Derfor kunne han jo godt, jeg vil ikke sige, altså, hvor Dan han var særlig slem med det der. Men det skete selvfølgelig, altså man fik, jeg kan huske en gang, eller to eller tre, jeg var oppe ved pulten der, og fik fingrene lagt op på pulten, ikke sant? Og så fik jeg nogle lineal, det gjorde noget hulen og sådan, men jeg er sikkert nok fortjent, vil jeg tro. Men der kan jeg da også huske en gang, at vi lærte også sådan at forsvare os lidt på vores egen fasong.
Og der var en gang, han havde så meget en mobilig forsung, kan jeg huske med. Han tog med to fingre om vores næse, ligesom jeg gør ved Anton her, og så kunne han klemme over sådan her drægtigt og dreje en runde sådan noget. Det kan jeg huske, det fik Hede vendt ham af med. For en gang han var fat i Hede, jeg tror ikke han tog særligt blitelt, ikke? Og så laver Hede sådan en gulende ly med munden, ikke sandt? Og dagen han fik sluppet med en vis fart, han prøver aldrig mere. Så det var en god ting at have, da han fik ham vendt navn med det. Men ellers vil jeg sige, altså, jeg var glad ved at gå i skole. Det var jeg faktisk. Altså, dengang, vi slog os hver dag, kan jeg huske. Det var ikke mindst Laura, som havde det slå os. Jeg kunne aldrig bange Laura, så det irriterede mig helt, altså. Men han var så hulende smidig. Og, ja, det kan Laura så komme tilbage til senere hen, hvordan at vi forslog den time om middagen. Vi gik i skole fra klokken 9 om morgenen, og så til klokken 4 om eftermiddagen. Og så var vi også til her en 2-3-4 kilometer. Vi gik jo til skole dengang. Også til her den lange vej. Vi gik ikke tilbage om middagen. Vi blev den om middagen. Og så har vi egentlig, det var også en ting over skolegang, som jeg egentlig mindes med stor. Jeg har en god skolegang, det kan jeg i hvert fald huske. Så lad overlade mikrofonen til dig, Anton, så kan du fortælle. Jeg vil sammen ikke, hvor jeg skal fortælle snart, men der var Knud og sagde til, at vi var her og med, at vi kunne ikke nå at rende hjem, hvis der havde rent til skole. Så har jeg Knud og med og sagde en lille tjens, at vi skulle hen i den hans mælk nede ved landvej, nede ved Kjemmen. Og den han har jo en tre køer. Jeg ved dengang, at lærer de fik så mye løn. Så skulle de have lidt landbrug ved at se af. Og der havde vi, man er sjov til, men at vi skulle dernede. Og forlade os. Nu kom jeg altid ud med smuk her, og var vi sådan noget til, fordi vi kom med mælk. Ja, og her, ja. Han kan jo ikke huske, han ringer solen i. Ja, men det kan jeg selv godt snakke om, ja. Men jeg var glad ved at gå i skole her dengang. Men det er jo egentlig galt, Hansen, for det er jo sjældent, du kunne de læse. Ja, jeg var det var godt. Det er da rigtig nok. Nej. Og så blev vi også flyttet op til nærhed af pult, fordi vi en gang kunne ikke læse. Var det ikke, fordi du snakker for mig? Jo, det kan være. Det var all day, der så snakket til mig. Anton, jeg skal lige fortælle dig en ting mere. Altså, det er det her med Karloven. Og Karloven, det står her bagved. Jamen, hvad lukker du nu heller fortælle dig? Nej, prøv du bare det. Jamen, du kan fortælle mig. Ja, hvordan det gik til, hvordan det gik lige. Knud, han var jo fyrbør. Han skulle jo fyre i Karloven. Og så var en dag, han er fældet rigeligt over. Så brændte jeg over, nu går Karloven. Det tog i og lukket. Vi fik slut, men det skulle vi nok aldrig have gjort. Så har vi da fået en ny skole, og vi har fået at brænde af dengang. Den ser det endnu, ja. Der er noget stærkt med, når vi begyndte vores vinterskole. Det er egentlig, vi begyndte godt, for det var vist nok Larsens første dag. Så fik vi småkager, for Larsen hun kom ind med småkager der. Vi skulle have i den anledning. Ja, så det er jo, ja, nu har jeg med, det var mors med Knud Anden. Vi var heroppe og med af den team der fra 12 til 1. Så skulle vi finde ud af det, og dit det går med. Og der brugte vi egentlig med at være hen i Leve Plantage og kigge. Det var altid spændende at rende rundt der og kravle i træer og se, hvad der var af dyr. Og som de så var og kjært lovt, selvom jeg tror nu, at vi måtte det så gerne, men det gjorde vi nu, der altså var en dag op og lære. Og der var jo en tilfreds derinde af, der var jo fyr også. Og der var Lego, de har en gammel pram levende nede, jeg tror, når de brugte at fiske lidt over fyr og den. Og der var vi noget knægt og Der har jeg løg af at sæle ud og et og med, og så gønge lidt ud og fyre. Der var Harry og Knud og andre med.
Så godt nok en dag, vi kom derned, der var der nogle bølger over fjorden. Det var sådan temmelig uroligt, men vi tøtte, at bølger de rullede ind mod land, så der kunne der ske ved at våge os ud i løbet. Men nu var Anten, han var jo den mest fornuftige, han ville skæbe med den dag. Men vores tre, vi var ikke klar, vi skulle... Vi var ikke klar, vores tre, vi ville vise os det, vi tog nok. Men det tog så stort skyld ud med, at bølger de rullede herind her, men... Tak skal jeg, da vi kom ud, så var det udstrømmet derfra. Så vi sagde, hvor den drøg ud var med os. Og så forsøgte vi, og vi havde anført en halv år med, så det var længe i bunden ved den. Så forsøgte vi os med anker, hvor der heldigvis var jeg nu med i bord, og smidte den støt frem, og så hiver os ind her. Men hver gang vi har anker op, så drøg vi bare en støt længere ud. Så det var vi snart klar over, det var det. Og var det hånd, så var de klar over endnu land, det var noget galt det her, så de var nok bare et dæn, han skulle komme det nye. Og han var en god gammel dæn, han var nok blevet klar ved gammel gående. Han ville jo rære os der, så hvis han kunne, så han ville have flyttet ham nok til at være ude af os. Men det fik forlaget, så der var faktisk noget fra. Det var den altså. Og en blev over, der måtte igen, Carl Møtby, han må rende til noget svim. Han fiskede bare en par kilometer fra. Ned af ham, så kom han selv nu af os. Så kom vi der i lille person. Kom ind til forlagelsen og fik noget tager tøj over, og noget kaffe og varme. Der er forskellige ting. Jeg har, når alt kommer til alt, kun gode minde. Og en ting jeg ikke får glemt. Jeg har 100% kammerater, skolekammerater. Her i Gammelsund. 100% siger jeg. Det ene ting jeg forsvandt ud af. Dette sogn. Denne egen. Som 14,5-årig. Efter min skulddans, som jeg har haft her, Lars, der sætter ved min side her, har så godt som hver eneste dag, har Lars kommet over og hentet mig. På et tidspunkt kom hans lillebror Peter også, og vi fulgte alle tre. Jeg tror, jeg mindes en eneste gang, vi gik 50-20 meter bag af en anden dag ved ukammerater. Og det er en eneste gang, jeg mindes, vi var ukammerater, og enten, så jeg var jo påstået i de knap og nap. Vi var jo så uheldige, at vi kom til at gå i knap 7 år. Eller der er 6,5 eller om det var noget andet. Og om det er uheld eller uheld, du er ikke. Vi gav ny strøg til skål, men vi havde da for det før. Og det har vi til synligheden alle os fem, der nu sidder her, har vi i grunden bevis for. Men der er en 100% bevis for, at vi er kommet nogenlunde pæn igennem samfundet, alle fem. Det var det med hensyn til min skolegang. Og jeg har lyst til også at fortælle, også når der er sagt så mange rosende ord om skolen her, så har jeg også lyst til, at der skal også være lidt råt for uforsøget. Vores lærer Larsen havde en søn, der var stor, tyk og kraftig, trikken stor og tyk som os andre til sammen næsten. Og ham og mig, vi kunne ikke ret forlise. Vi var sgu ikke lige gode venner aktive. Og så på et tidspunkt, en middagstund, der var vi kommet op og slås herind. Og jeg havde fra Christen lagt ned og bænker, og jeg husker fandme så tydeligt, som det var i går. Undskyld, jeg satte sådan lidt af hjert på dig, men det er så noget, der hører sig med ind imellem. Og så kom Lærer Larsen der ind fra døren med en lang piv. Og Christen Larsen, han ligger ned over bænker, og han skulle i hvert fald have smægt. Og så faldt den her tung pivspids, der faldt ned oven i mit hoved. Og det gjorde jeg lige videre godt at få sådan en klask. Nå, jamen det var klart, det var ikke, og timen skulle jeg til at begynde, og det var oppe at stå og andet plads i en fandfart. Og vi fik jo sat højsen og vendte helt spandtrøret. Den stod over i hjørnet, det var derfor, jeg spurgte af nu. Og jeg gik selvfølgelig over helt spandtrøret, og så må jeg stramme buks der foran det karteter.
Og så fik jeg 3 skræld i øje af spanskrøret, som blev spurgt om, at jeg ville have flere. Og jeg skal indrømme, du, at dengang brugte vi tyk, det var vinter dag, vi brugte kun tyk varmelsbukser, du ikke, fordi sådan skal han spanskrøret, det gjorde sådan videre ondt. Så det var det gjorde ondt, men jeg tænkte som sådan, at når jeg siger, det var ikke nødvendigt, han skulle efter ødelægge hans kræfter på det. Så jeg sagde nej tak. Jeg vidste, at Christen, han sagde, at han skulle op og have ligesom han slag, som jeg bag om, du, ikke, så havde jeg nok stået ja tak, du. Ja, det siger jeg nu i dag, det er sikkert, jeg har gjort det lige godt. Efter en tur i kloster kommer vi nu en tur til Hvide Sande, hvor ældre fiskere fra Hvide Sande vil fortælle om deres måde at fiske på, og fra dengang slusen den åbnede. Vi tager en dag i maj måned i 1932, kl. 5 om morgenen. Der blev banket over vinduet, og Jens og Jørgen kan vi fundet på Jens. Ja, vi kunne lige der have stået op og kom ind på bås og kom ud. Det var vi kunne se mig. Så skulle jeg have prøvet Jens. Han fik brød og margarine, kaffe, sirup og sukker. 2,10 kroner i det hele, så var det prøvet Jens til 2 dage. Og så skrev Claus Tim af ud i Arenaskøj. Der hørte han hjem. Og mens jeg der stod og ekspederede Viggo, så kom Claus Gelmus. Åh, oh, men det går over, lille Jørgen. Kan jeg lige få 2 kasser snus? Jens Sørensen har en maskine i gang, jeg skal stræve sig op. Så fik han 2 kasser snus. De kostede 25 øre styk. Og så gik jeg det ellers. Så gik jeg i seng igen. Jeg tror, jeg kunne nappe en time eller halvanden mere. Men det gik kun sådan en halv time, så blev du banket igen. Og så tror jeg nok, det var kok fra Mercy, der kom. Det var Karl Tømmer og Skive. De skulle også have proviant. De fik for 7 kroner i 21 øre. Det var en stor provisering. Og så blev jeg op. Der kunne det så altså gå i seng, og så begyndte jeg garnskiver og næskiver at komme ind. Og så kommer krokkedrenge derfra og skulle have kaffe, og de skulle tilbage, og så havde noget vin at bruge til det her nedoprere og så videre. Og så gik det ellers slag i slag. Så hen over midtet fra klokken 1 til nu hen ad 4, der er vi en travl tid igen. Der kom alle nedskiver og skulle have proviant. De skulle ud og sætte ned igen. Og ned og brede, de havde jeg travlt, de stod langs af kage og rundt omkring ved hus og bredt garn op. Og der var jo, der var liv og kan næsten se glade dage dengang. Og da nedskivet så var gammel, så begyndte at snorbåde at komme ind. For så kunne de ikke være der for en del længere. Så skulle de ind. Så kom de, og der var egentlig allerede den første forår, der var der mange om fra Østkyst, der havde begyndt at snore og fiske derom. Der var en, der hed Havlitten, han var fra Frederikshavn. Det var sådan en bullerbasse af en mand at se på. De kaldte ham Ballonen. Og der var en fra Sæby, der hed Marie. Han hed Rasmus Hansen. Og her i havnen, der fik han aldrig andre navn end Rasmus Klokkeboy. Fordi han fiskede altid ude ved Klokkeboy herude. Og så blev de ved at komme ind sådan lidt efter lidt alle sammen. Og klokken var blevet hen af 10:30, inden vi fik lokusten. Og kom i seng, og så kunne vi godt risikere at blive banket op igen midt over nat. Og mange af dem skulle have petroleum, gasolie. Det var der ingen båd til dengang. Det havde vi i tønder, og det skulle trilles ud til et kaj. Og sættes en pumpe i, et spund skulle løsne, så en pumpe i, en vinkpumpe, og så skulle vi pumpe petroleum ned i skiver. Så gik det til dengang. Men der var det jo så store krav forholdninger, og skiver brugte heller ikke så meget. Petroleum, det kostede 7 øre per liter, kan jeg huske. Det kostede 3,40 kroner i dag. Ja. Så der var forskel, og det er en særlig pris at se på. En halv pund kaffe kostede 88 øre. Og en pund margarine, 60 øre.
og en pund sukker, 18 øre, og så fremdeles. Jeg kan huske, Thomas Fjord kom ind hen på eftermiddag og kom op og skulle have to ruller snortov. Det var noget 16 mm. De kostede 60 kroner, begge to. 30 kroner per rulle. Altså, jeg snakker med gammel dame. Han skriver det her bjørn. Nej, du snakker dig Esbjørn. Ja, men det er jo ikke sådan. Jo, det var det. Ja, det er det. Hvornår var det så, Karl? Hvornår var det, Christ? Det var 1931. Det var 1931, ja, omkring ved oktober, hvor nok. I starter faktisk den første mand kølholden i Ringkøben. Der var karet i tjenesten. Jamen, jamen, jeg kom ind til maj, der må du jo komme med. Når du kom med til mig. Ja, nu tænkte jeg over havfiskeren. Jamen, det gjorde jeg godt nok. Ja, ja. Og vi slæbte over lige i fyr, forresten. Der er gammel bjørn. Og vi var ude. Og fisk grøsbjørn fra Gølav. Så var jeg fri sådan den gården. Og så startede... Så kom vi op herfra. Der var gammel Hans Wolf og med mig. Hans Wolf i Nærljungen. Det var faktisk min start over i Isøen. Jeg har simpelthen ikke noget gjort. Nej, du må da have det, Mads. Ja, du har været med på deres kristen, da. Ja. Ja, du har været med. Men så kan jeg se, som Karl har startet med Karl i hjertet fra Øre til Jum. Hvad er fisk? Wow. Jeg har faktisk ikke sådan noget. Og... Ja, men... Vi fisker jeg bor i Fyre og Havre. Når vi er brugt i gården, så er vi en sidst knusvang og en sidst pæl. Så til den hjemme, så til den her, og det var så meget der ind til... Det var ikke til det daglige brød. Så skulle vi jo af, og så... Og det var til snort, for den gang, der var det ene ting, der var travlt. Og så sådan er det så gården her vidt ind til nu. Og den ene skiver har været med nogensinde. Så jeg skulle flere hygge hver dag. Ja, jeg holdt naturligt. Ja, men han er i 40 år. Det var dengang Ole den kom, der begyndte jeg faktisk. Jeg lige havde begyndt den 3 måneder før, men det var det hele livet, det gør. Og det var med avancer her. Og med vejene. Der er faktisk lige begyndt fest dengang. Det var i foråret, det var jeg mest med snorvøje, som vi har nogle stykker tosker, og så fisker jeg over og med over her. Der har vi 3 stykker, kan jeg huske det. Der skulle jeg tage, og jeg fik et lidt røg, den 3 stykker, og der var mye interesseret af det. Men det er sådan, hvor det foregik sådan i almindelighed, der var jeg jo et møde kald dengang. Fordi jeg lige begyndte at møde sjøs i forhold. Det kan ikke være for mig. Det blev jo der, fordi jeg gik. Det kan godt være, at det kunne være meget hørt, hvornår var det så? Jamen, det var lige den gang, jeg sagde, jeg vidste godt nok, det var lige i dengang, det blev ordentligt i Ulev, den kom der. Ja, jeg begyndte at fiske for 3 måneder siden. Det er ved Nyben, ikke? Jeg sad lige ved Nyben, ikke? Jeg er i 262. Og der snurrede vi, at der rystbætter, tosker, kulder. Det var sådan, at nu mødte vi ondt i noget. Jeg kan huske, du var en gang til vi bøjte den ned fra, til vores skive, der var ved at fuld af vand. Så skulle vi tænde den ned af. Og det var ikke sådan, at kom derned, der var sne, og vi skulle søge. Og så rindede vi færden ned til
det er fra Jenten, om vi godt kunne med søndag over. Jo, det kunne vi godt. Vi skulle stille ned ved Frans Slot, der var 5 om morgenen. Og der når vi kom dernede, der var Frans så åbnet sig galt, som minden skulle være, for han kunne få ham vildt i gang. Og han havde jo til at tale til Jørgen, og han var ikke kommet op. Og så var han til det hjemme om. Og så kom Jørgen, og han sagde sig ind i bilen, hvor han lavede det, vi er. Det gik lige med det samme. Så skulle vi hen til Køben søndag. Og Frans, han gjorde altså som... Jeg ved ikke, når jeg så om, hvor jeg havde det, hvor jeg havde holdt mig fast. Men før han tog ind i et styrehus ved ham. Og Frans sagde aldrig en opgave, så galt som tysk. Så kjorde han ind i et nødryv til din nær, og nu var jeg for at blive. Så var jeg akkurat som Frans, han er lige. Jeg var helt anden menneske. Og så var vi jo så nede at se til et. Så var vi forresten fra en fyrfiskeri, vil jeg sige, jeg var, som Christen, han sagde, det var... Det var det der, for jeg vundt, og så til, så til, når jeg har brug, for det var ikke det. Så det er så, så er jeg så god, så... Vognsen til et. Det var sådan lige lidt tidsprængende her, at det ville tage tykkel af med det. For det var nok mød ved vintertid, så det er gaf. Der er jo lønt til en cykel. Ja, det er jo lidt gentagelse, men det skal være nemlig der. Det skal jeg da også prøve ud sådan i rovet. Men det er jo det er havfiskeriet lav, det var fra Kystav. Der fisker vi med rå fremgang fra Kystav der, og forover er på, og så skulle vi fiske ned. Fisken i fjord ved Sigård, det var jo også en kunst eller kultur, det var for at sige en vel. Men så der er ud sådan i rovet, det var jo... Ja, det var jo spændende, og vi vidste, at det var en hel struktur, man, og folk diskuterede jo, hvad det var for noget. Så. Og det vi løber af, det var jo som sagt også det, de gik ind i gamle sluse der. Og det var jo mange spekulationer, og mange, hvordan det var jo godt, så det der. Men det fik jeg så, når de havde til, det blev jo der. Det var jo der fiskerigt inde i fjord. Og det var som de sagde før, der kom ned og lavede en ting, der skulle jo være stadig for. Og det er noget, vi er oven, det kan jeg jo lige så tydeligt, at jeg så mig for, hvor gammel er der, hvor natten lå, der var en lyske hvilebegørelse, der vidste jeg alt, hvad der foregår. Og det er ligesom noget siden, når det er, at lige så hånd og hånd, ikke netten i oven, det var en lørdag, og der... Jeg skulle selvfølgelig ned og se, hvor det foregik, det var en ganske almindelig lørdag, og nemlig en gang, jeg lå med en snue ind i bjerne der, så sagde jeg besætten, hvor dampen, at det skal ovnes i net. Og fiasko, den skal skjule, sagde de så, fordi det var ligesom folk der helt. Det var sådan, nu skrev vi lov, at det var en fiasko, og der stod en pind med i vandkanten. Ja, nu kommer jeg lidt ved siden af, og kaptajne Sinen, han skovede hen til den pind der, han blev det ved. For det var lidt skrin op, det var lidt en sten, de har pind, og pumpet den hammer, eller der sten. Han er for dårlig, han skulle gå derop til kl. 11, og så skulle han bare holde til at kage, og så holde mod, for det skulle gå stille op. Men så tænkte jeg, nu skal jeg ikke smyge mig der, så blev jeg da klog over, for det var besæt nu og dampe, så skulle der godt nok tænke mig i åben, og alt det med det, det skændte så mange gange. Det var bare det hjælp, det var hårdt, så jeg havde noget af dem, jeg kom mig ned ved nemlig, og der rent han op, og det er lidt, han tog en amerikansk kugle. Altså, jeg kom mig den der, det var vist det drejede sig, når jeg rent blev langt. Og de har et rent som amerikansk kugle, og røde råben, ikke langt. Men det er sådan noget helt rent, men vi skulle jo da stille prøve at fiske også, vi var bare en lille skive. Vi kunne nippe ned, så det var sådan en lille fiskbord. Vi skulle da overhave også, men det var nogle gange, der skulle så unge. For vi fiskede med krog, det mest vi der hjemme. Og det var besværligt, det var ikke altid med søgn alle vejene. Men Carlsen, han er klog for os, og han har en tung slagsbogen. Og han kunne vi tage til alle døgnets 24 timer. Så gjorde han to til Rysøen for andre. Det var lige vejt, det var flere nogle næste, eller uanset hvilket det var der. Men da problemet var der, så kom vi ind med der lille skib og skulle hjem og slås. Og der var for lidt så tjekt i stedet kom. Så var det ingen nummeren. Og så slås, og så stod vi. Nummeren, så fik jeg, det skulle være jorden. Vi vidste snart, men vi får ham ud lige sådan, og så søb han fingeren. I noget fjerde eller noget fjes, og så skrev han der i tår før og snu på en vej. Men det er fordelt, at vi kan være hjemme og komme over. Det er det, der er som.
Men som sagt, så er det som sagt, det er der igen, at og så ret om det, der måtte være dengang, men det var da spændende, for det var helt nyt, at vi skulle til, ville kunne se det, der ville blive fiskeri og alt det der, det var helt nyt dengang, for det havde nogen port, stormport, de havde den ikke i slus, altså en af hos dem, de havde løst, det var noget stormport, det skulle ikke, og lidt andet, han var jo oppe og mærke altid, ja, de skulle vist lukkes altid, så snart der var indspændt, sagde han, så kunne han da regne ud, det kunne, slet ingen fisk kom ind. Så det er det. Men det gik det, der så han var på vinden. Men der var det ikke så, som han var. Ja, og der var et antal mennesker og fisk og ting, det var dengang. Så der blev der fisket på det i Fyberhav, som vi har sagt. Men det er deres kom til at gå om. For der var sådan en visse kompagni dengang. Der var jo Tomsens kompagni, der sammen, så han gjorde sådan en sådan par stykker med. Og så når jeg tænker ned til sådan, det var så et par en dumt i fyren, når de så hen og mindre i bunden. Så lå der en gos eller en anden i bunden, og de så jo hold i der bunden, og kæve der havde gos. Og så sagde jeg dem, da de var halvvej sendt ind, skal jeg så en hjælp kro, så den skal stives. Og så skal jeg os. Ja, nu sagde jeg noget af det, at det skulle gå stille af det der med, og det var rigtig skulle være en fiasko. Ja. Tænk i den gamle abel, tror du, Rennes Bjerg og hans, ja dem var der, han tog sammen med der, de lagde en bil og kørte og væk den søndag tog oven på, at det var rigtig skulle blive en fiasko. Nå, nej, det skulle gå stille af, det var besætning og nymelgav, dem kendte jeg godt, det var lige overvejt på, at det skulle være en fjerske, den løb på lukkort, og det brød han jo op. På bag? Ja, det er lige med, hvor var det. Når jeg begyndte at fiske i... Jeg var 3 år i Esbjerg, så begyndte jeg at flage gørlav i 1930, i 30 altså. Og så kom jeg i kongetjeneste, og da jeg kom hjem, der var vi så en ordentlig. Og det var jo dejligt da, for at det viste det her børn. Og skrive den til Bjørn. Det var nummer 20. Og vi fisker lige så mange folk med tomdyr, toskan, snorreway. Tomdyr, ja. Røde tomdyr. Røde tomdyr, bare kro. Kan ikke komme. Og kro, bare glemmer det. Ja, bare kro. Ja. Det er kvart på året. Men du bedste det er. Jeg kan råde, at hun skulle være med på kvart. Men jeg tror ikke, at så vil jeg helst blive penge, hvor jeg vil hjælpe. Ja, det var en godt fiskeri. Det var en sult fiskeri. Det er sult 10 fund. Og så tog jeg et godt. Så er jeg blevet ved at fiske. Og til jeg blev, når jeg bliver du. Med skiftende fartøjer. Jeg kom jo også fra Esbjerg af. Jeg var jo når den ikke går. Og så den gang vi så den Esbjerg Aarhus. Så kom jeg i tanke om, hvad jeg ville have til egentlig. Og så fik jeg jo en skivebåd til et. Jeg var af og sø. Og det er den altså, der er i det vore. Og den købte jeg i 1930. Og der var vi over og hent til Timmer, og med vi var over og hent nede af Søren. Og der var det som jeg ikke dengang, til vi kunne komme igennem med Limfjord, så vi gået ud på skarven. Så vi har noget, de tog, det var altså til Esbjerg, vi sælger der, for det var med forrige år. Og vi var inde ved, for at springe derfra hjem, så var vi inde. En gang vi lå hernede ved Nød, men der var også der inde, og vi så en blev oven. Og så snakker vi med Walter Jørgen, og så sagde han, var lidt med ind til World. Nej, jeg sagde, det er så sandt, det er da godt, vi kommer der her, kan vi da trin. Så bare sagde han, hvor er det også, ja? Og det gjorde vi også. Men jeg tænkte, at vi sagde, at vi var, at vi går og kom op herfra, så skal vi jo op. Vi skulle sige, at vi låse med land, vi låse med, så vi helt vinds nedover.
Nå, men vi var jo ringe, der var jo der, der er alt det her gør og skib, der er vi jo og siger, der er vi jo sådan, når der kommer en anden hjem ring. Og så var morgen til, så skulle vi jo, og kom også godt nok op, og altså, her kommer vi ind, men det gjorde vi helt ærligt. Men for så at springe derfra og så hen til, den dag, hvor vi sådan var, der lå vi her nede ved Nømen og gav. Og fiskede af røsbær. Og jeg kan huske, at vi så fem træk, og der var vi 1000 pund af. Og så vidste vi godt nok noget om, at vi så en ikke ville låne os. Men der var det ingen rart i den årlige, og der var aldrig et skib, vi lå i en skib. Og så snakkede vi om, at nu var en der rart her, vidst for det friske var vind og sønden sydvest. Om vi kunne have lige at holde navn. Vi tog det et. Vi tog det et, hvordan det blev, om vi er helt takt på min. Men jeg kan da huske, at vi har reddet en stamptug over i Esbjerg, og her unge hjemme Søren Borg, og stykket på der. Så det går, vi kom ind. Så kan jeg huske, at Måls Mok, for at jeg kunne nævne hans navn, da han kom ned, og så sagde han, hvorfor er jeg med, hold lige af, det er jo i sådan. Altså, det kan du jo så sige, nu ved du jo, hvordan det er, for der har Ole Jørgen gået ud her, og det var jo egentlig, og det var jo veldig godt. Så sagde jeg, det kan du jo så sige, men du kunne tro, vi også gjorde det, som det er sådan. Men så snakker vi om, der er nogen af dem, det kan lige blive nogen, og så skal vi da her, og så holdt vi her hen af næste gang. Vi har et lidt røstværk med ind, så holdt vi her ind. For det var her, vi fisk fra. Og dengang, den eneste, det var her så Jens fra lidt af. Og den eneste købmand, der var dengang, det var der Augustinus. Og der ville alle tro, at vi havde en fænd, og det var de snart nødt til. Indtil Jørgen Jensen, han kom derned, så flyttede jeg mand over til Jørgen Jensen. Men jeg kan huske sådan her, vi skulle jo, det var jo Snorrevoj. Det var en som Snorrevoj, der i hvert fald overfor. Og jeg har fået begyndt med torskerne her på hvert år, som de plagede jo herude ved Paragur. Og vi snakkede jo om, at Per Timmer var med dengang, og vi snakkede, hvad skal vi nå? Ja, vi har kan vi ikke fange dem i øje, det her torsk her. Det må vi da alle, det kan vi da alle. Og så kan jeg huske, vi var jo så uger. De bor her, de så de torskerne, og de var jo hele vejen ned til Nødmine, fordi der stykket de sådan. For de så de selvfølgelig så prøvede, så var de, da de så, der var torsk, var det selvfølgelig. Så vi kunne næsten ikke komme til at få snorret der. Så vi skulle jo udenfor, og have os indenfor, og der var det som regel ikke rent godt. Så snakker vi om vejen, hver gang vi så, hvor du var gang, der er det lukket af visset. Vi må da vise alle, kom til at få noget torskåren. Så sådan, bør vi enes om, nu laver vi lige et skiv til at kage. Og så giver vi jo stedet den torskåren. Jeg husker, at jeg fik en år ved Torup op i Ringkjøben, og Anders Fransen herhen, han stangede den op til mig. Og så var det et problem med, at nu kan vi nu få noget folk med. Men det er snart gået, som vi er nær for mange, der faktisk. Vi blev fem mand. Og det var da sådan drivlige nok, men og så blev vi færdige derhen først i november med det og stand torskåren. Der har folk jo fisket længe. Men nu er det, for det er jo pralagt eller nogen ting. Men det var egentlig så underligt, for den allerførste gang vi er sort. Der kom vi så ud, og så plejede vi noget skiv, og vi blev ved ned på Nær Havreby. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, det var den sidste, vi plejede den ned. Og han sagde, nej, han ville samle op her, for det var bedre end udenfor. Ja, det vidste vi ikke. Han er senere vores navn med, og vi snakker så om, hvad skal vi nå? Vi har 20 stykker garn. Det var det, vi skulle have sådt. Så snakker vi om, det er der forresten lidt nemmere ved, om de er der i morgen. Det er godt ved. Og så blev vi gerne med vej, lige nogle minutter, lige 17 år, så sådt vi der 20 stykker garn. Og der har vi 6500 pund, der var der, det her op 1000 pund. Så det var jo der noget, der gav mor. Jeg kan huske, det var en lørdag. Og
Og de har, da det sidste, der har fået 10 uger og 20, de har, de tror jo ikke sådan, det går jo der. Men vi kom i der ind, for det også der, det. Og så var de mest mænd i år, for det var jo snart, så fik vi retten og grimme vejr, for vi laver snart lige så meget af den vej, som vi laver for den tid, der var til jul. Så det var jo retten, det var ikke en møg for tæle, har vi sagt der, men det var ikke forskud. Men... Ja, en af den første, der var ved at vise ham, da den blev året. Der fiskede jeg fra Esbjerg. Og vi flyttede hjem fra Esbjerg i 36. Og det var mænd, vi ville fiske i fjord. Jeg har en kollega, der vi flyttede sammen. Vi kunne nok finde før i fjord. Men det viste sig så, at det ikke kunne så godt. Så må hun komme op på det her bøn og følge mig. Og det var for 5 kroner over dag. Og jeg står der i mørken hele dag. Det er nu et par dage. Så kan man til at fiske der, for jeg viser ham med en svart tunge. Og med Julie Smølver. Og det kan nu hente lidt mørkt der. Det var der her. Jeg har må ikke blive tænkt, at hun er kommet og tog over for dig. Det der, der var helt mørkt at tage mig. Ja, men så kom jeg her ned til Wiesand og fik en øje med Udyv. Det var med krog. Vi sagde op til, at jeg bare svarte mig op i en her en og fyr og hende og kvart op med svinkel. Og det var, jeg tror det var til først til en 25 år. Men vi fandt så hård torsdag, lige små torsdag, vi lå henne i Fyrkarhavs og fisket torsdag med krog. Og det var næsten en torsdag hver krog, men de var ikke store. Men så, ja, så kom jeg da så vidt til Nordlæsk mere på et andet skiv. Så kom jeg en lille hjælp fra Renor. Og den kom til at have han, og det er resten af fleste af mine skibere lige. Men det var nu for lidt. Det er en kvist mod 13 travler. Jeg fik jo en travl om det. Jeg var i vinden. Og det så vi til den første gang, vi havde ikke været. Det var jo ikke så. Men nu var det, der har den så en... Har jo en... For eksempel. Så købte jeg hjælp i Marlo. Og så Væser og Karese. Og den skulle jeg give 15.000 kroner. Det var da nok penge dengang, men vi fiskede nu ikke så galt, men der er to dage, der kunne jeg bare sige. Det var i Esbjerg fiskemanden for år, der fiskede vi for 19.000 kroner. Og så tror jeg, at jeg gjorde dem snortog om ved Jan Søren for 1700. Det var ikke sådan lige så vildt. Men så kom vi hjem igen, og så vi fiskede hjem hver dag over sommer og aftår. Så hjem lavede vi sagde søden, og vi skulle ned og fiske torsk. Ja, nu kan jeg godt være, det er sådan lidt pral, men der kom den så, det var med en stiv øst. Der kom alle risen skiv, de kom og søgne fra, og det alle dem, vi prægede, der var ikke en torsk af stemme. Og det var sådan, jeg ved lidt på humpen, synes jeg ved. Og der er jo også, som jeg kan ikke med. Og de var sjøsyn. Så sagde jeg, ja, det er nu lige med, for de er nu ikke prøver der, som vi jo prøver. Jeg har nemlig en dag nede, der er Frihjels brødestud der. Og der har jeg en dag nede fra den sælgeste, en af sjovestor. Der var sådan en blød, hvor vi fiskede mange rødstræk på forår. Og så sagde vi dernede, og de så kan ikke være til, det var noget pjat og sagde, og alle lande på, vi sagde hjemme, og der var en fedt for gang. Og vi kom dernede for gang, tog den på dorsken første række, og tog den på dorsken næst. 500 bukker den tre, så det var noget for sille, men jeg sagde jo også, skal vi hjem og have store pris. Der kan vi jo så til at fiske med hajk over. Så glemmer jeg aldrig, at jeg nok lever til.
Nej. Og så var jeg sådan lidt stiv der i alt dag. Nej, han så lov mig. Og så så nu der er en bøj dernede. Så skal vi have travlt. Så skal jeg forstærke mig at skubbe krå. Det var bare lige at ringe løb op, og så tage både krå og ej igen, og så vende ned igen, ikke? Og det tog noget tid for, han, for hans der. Der var lidt vildsten, og så sagde, du er en pommerbøv. Han er pommerfænger, tror jeg nok, at jeg. Og Hans, han blev så galt. Jeg var lige så kring i som en kalk væk i ansigtet. Han slog ned i gelændet der, jeg tror, at han havde slået den i støvlen. Nu er 10 år 20. Det var sidste gang, han var med, der havde skrevet. Men det skal vi se, om det så er. Og vi kom så, ja, vi kom så til Lejland til tiden på dag. Så lavede vi sådan en fint. Og så sagde jeg, vi skal det med, hvor der var der igen, når vi var klar. Og der er en med til Hansen, der kom. Men han sagde stille. Det var jo penge på lommen. Og så fik jeg, jo, så den, så fiskede vi jo torsdag og var over med. Men vi sendte mig hen og strædte igen nu. Vi kom og sendte den her, så var det jo en hel masse trikant. Vi kan ikke blive ved i dag. Så kom Stor Gustav og Jøden og hvad er det, Vibu-Mørbæk, som vi kaldte dem, Næs. Og de gik ind. Jeg kan ikke vinde, så kan vi også vinde. Men så kom vi en lille pål. Og vi lade køre ned, og det kunne vi ikke. Og så blev jeg kadar med ved at skue hen over bladen, helt hen for 20 jars. Og den håb, jeg var som ved at prøve at køre ned over bladen der, når jeg tøtte, det var en jævn, men det kunne jeg altså ikke. Og den hamrede jeg lidt i det her hoved, hvor du er. Og det endte med til, at den blev læk. Og så da vi kom derhen på 20 jars, så jeg lille fjord, han drøb ned i hålen og brød sammen med os. Og vi regnede med, at han havde sendt bøger, der regnede på for længe siden. Men det har han ned. Så drøb det over brød derhen. Og det blev ved i vandet. Der havde jeg stået prinsen med, og han stod ned i en ugar øst med en spejl. Og mere kanal, han stod og pumper en ærte. Men så blev jeg på Torestor. Så sagde jeg, nu er jeg i hvert fald ved at tænke, at vi får en bjord der. Så kom bjord ind, så blusser jeg. Så kom bjord, så jeg helt så nær ind til vi råbte sig. Så sagde han, hvor vil det? Ja, vi vil gerne have noget hjælp så hurtigt som muligt, sagde han. Han havde en masse vand i skiv. Nå, jamen, så skulle han lige sin bøjre vende på. Og der blev jeg nu halvgave, for jeg regnede mig, at det han gjorde for længe siden. Det har han lidt. Men nu var det, det var et af mine fænd spor, den kom. Og de spurgte om, hvor vi vidste, om vi ville lave om bord. Nej, jeg ville da gerne have skrive med jer. Så blev de en anden år. Jo, du med den, kan du? Jo, jo, jo. Hvad synes du, du var det? Jo. Jeg har faktisk også en tør, han kom lige her og løb mig. Fordi i røgjorden der, det hamrede han ikke i det her overbrønd, det var. Og det gjorde jeg da bag, men det var jeg der ved at stå og det, og vi kom ikke af. Jeg var ikke længe til det. Ja, du var over det. Nej, det var, men det var lige ved. Ej, for det stemte ikke ombord her. Og så kan jeg huske, så kan jeg lige se, I kommer i rød, så han en tør. Kan da se, hvad jeg har trykket nok på den skive. Og de smutte, jeg har rød over der. Men vi fik en der ord og land, og fik en tæt. Vi er også fra Esbjerg, og her til. Og
Ja, og så tog Arnold Høge den gang, jeg kom med hjem fra Nærlium med en Stivelsen. Og det var både med Toskeren og Nye og Kroge også der. Og så indimellem så fiskede jeg med flynnene i fjord. Og så dengang vi kom længere hen her i Trøje, så fandt jeg selv en lille skive. Og den har jeg helt til 70. Og den bruger jeg også bort til travlen og nye. Og også der snurrer også med en dansk butik. Selv om jeg får lidt til, men jeg bruger den der. Og den så jeg så i 70 til Gønland. Og der er lige den visse blad nu har. Og det er faktisk snart det, jeg har bedrevet. Det skulle jeg snart komme over. Så er det også dårligt med jord, eller ikke? Det skulle lige have med. Nå, jeg kaldte med videre, så dårligt med jord, siden jeg fik jord, og så var det skivet, så skulle kaldte med at slæve dårligt og løsbære. Det giver også vælge, at vi kom ud til en græs, hvor vi fanger en dårlig sten derude. Den har de nær alle, fordi det har jeg nær gået med fugle. Men vi fik det da. Og kammer den da. Vi fik den da, vi er. Jo. Så han er med på min vedkommende, hvor jeg så er jeg faktisk Esbjerg agenter. De fatter fisker i Esbjerg, og jeg er født derom. Er du ikke født i Hjælping? Han er i serien. Nej, jeg skulle ikke få det. Nu skulle du ikke begynde at indspille. Han er født i 3 stager, så når det kommer til at støtte. Nå, sådan. Det kan det. Og det er fordi, de laver kirken i stræder sammen over. Men så i 1920, der så et far af skiv, og så fik Kjøkken hans fødehjem. Så der er jeg faktisk opvokset. Og så kom jeg til at have gået ind fra et skål. Og så i den gang, vi sagde, den blev... Ja, det blev bygget, hvad skulle jeg sige. Og der var min fatter jo meget interesseret i det her. Og jeg kan da forresten sige, altså, han var landmand, men... Han var ligesom mere fisk. Han var mere fisk. Men sidste år til, jeg var deroppe, hvor der så han ind og arbejde og gange sammen. Og så kom han ud en gang imellem, spurgte om hvor jeg får den ko og i den du. Og så sagde han, du skal give en tørn, sagde jeg. Og så kom jeg derud, at vi skulle have til teori sammen. Og der kan jeg huske dengang, den sidste af dem, det var forresten den, af Jens Stivelsen. Så var der ingenting derfra. Og så til vi kom ned til Jens Nyborg, den her lille træhus, han havde. Og så kom vi hen til et tvælgenhus. Den er midten på. Den der lå over Østersiden og bag der. Ind til at gemme. Lige over på... Han tog mig ned på Koldby i dengang. Ja. Så lige over på Klaugbær. Og så over Søndersiden, der var 3 hus. Der var Augustinus Nielsen. Og Ryge, og så Søren Sivelsen. Ja. Og så har jeg Kruse. Han har en lille kiosk. Og den var indtaget med gammel hytte, faktisk. Og så kom vi til at bygge op, hvor der var slet ingenting dengang. Og der så folk helt derovre. Men det var jeg også i skoven. Ja, det var jeg også i skoven. Jeg tror, jeg er begyndt at fiske. Og det var med tung der. Og Toskeren. Det siger jeg, det var med min mor, hvor jeg sagde 1000. Han har i Tove.
så var jeg med ham der, og så over forår, der var jeg med frikket. Der fiskede vi, og der kom der Peter, han kom igen, og der var meget med torskeren. Og der var vi så nede, og det var der lige før tungfisken, det gav der over. Nede over stenen nede for. For at med rigt, og jeg tog større godt med. Og der har jeg tog aldrig torsken igen. Og sagde min anden, så det var jo en god start. Ja, og vi er rigtig glade for. Så i 1936, der kom man med Jens Dres. Med el. Og han var så med i det. Ja, i 25 år, ja, i 26 år. Så gav han skive i Esbjerg. Med Svane, og den fisker jeg så med til. 85. Så stod jeg den, og så fik vi Jens Bygger. Min søn er med. Så fik vi Jens Bygger i 1985. I Køge. På 20 tons. Jeg er lige knap 20 tons. Og så er jeg nævnt nu, jeg har. Ja, det må jeg lade være med. Der er jo superen, siger, det må jeg lade være med. Jeg må blive syg og aldrig have sat sådan om. Og så har jeg sådan lidt mere. Det var jo en lille lavt. Ja, der var kun mig en tømte løb med 50 år, hele husen og så. Og så vil jeg sige til næste år, der kunne vi sådan set overholde jubilæum, for det er 50 år, vi begyndte med at bole og pæle. Vi købte kulde bønis. Ja. Den gav vi 14.500, for vi har 500 kroner hver, altså lige, så det var. Det var jo småt. Men vi fik jo begyndt. Ja. Vi fiskede både med torskeren og med. Jeg kan huske, vi fik en lige til forår. Og fik tungen ned ombord, og det skulle vi skulle tjene noget penge. Jeg kan huske, vi var inde i Mammerlund og kom ind i en sluse, og der kom 12 meter, sådan der, han var godt galt, han ville stoppe os, fordi vi havde ingen nummer for loven. Der er skivet. Hvis ikke vi fik nummer for loven, så stoppede han vores, sagde han. Vi fik en nummer af Marlon, der fik en fiskebåde med toskeren og tung ned. Ja. Og det gik jo da godt nok sådan set. Vi fiskede som sagt både med tongen ned og torskeren, og så fik vi snoregrejer ombord oven. Og der mener jeg så, når det her er med hejde, og det vi har købt 16 rundt af nøg tov, og dem har det her vi har slet til tjæren der, og så skulle vi over land, så tøbte vi kunne der på det her tov tjæret, og det var jo meget. Men da vi tog det ud nye, der var det jo alt for fisk, jeg kan huske, vi var. Det var jo ikke det her med. Vi tjener, det var lørdag. Ja. Og I skulle have med og have og mand. Ja, ja. Vi skulle fisk løbe ret færdig dengang. For det kan jo som gamle fisker godt tøste det ind om vatten op til snorvårdsfiskeri, det er fordi hele anden her ved at vise en. For der var jo ingenting, der var så godt som at få en løven raskbær, der var lige slået, og det var brændt der. Det tror jeg, at de fleste ville holde med mig i. Vi fiskede sammen til 1940. Der købte Peter, som jeg elsker, og han købte sådan en kulde op i Hirshals. I Idun.
Og så fik vi et krig, dem fem forbandede år, kan man godt se. Og der stoppede jo alting. Trålen kunne vi ikke få. Og hvad fisker vi når, så var det her tyskere. Så dem må vi ellers lade en streg over. Fogl han fik Inge i 1945-46. Så har vi været vores skib. Og så fisker der til med føden i så fik en skib en gang og fik den, der var nok så stor i 1960. Og fisk mod den til 83 og så. Ja. Det er sådan, hvor jeg sagde, vi kom jo herop fra Agap, og det var jo... Det var jo lige til sådan set, for de lukkede jo Agap dernede, og så var det sådan at vi skulle have og fiske. Det var jo en nybyggerby, der begyndte dengang. Træhus, de skød op både her og der. Og det var jo en nybyggerby. Det eneste, det var nok op, kan han sige, det var sejt, det var det jo nok op. Nå, i dag er det blevet bag i forhold, det må vi sige. Jeg begyndte at fiske. Jeg blev kudt ned søndag og mandag, der var med og af. Jeg begyndte at fiske ned fra Gørlev. Og det gjorde så, at jeg var døvende små røde. Og en lille skive døvende, hvad jeg nu sagde. Og jeg kan huske, at jeg var den første år, jeg begyndte at fiske, der var der så mange større. Særligt nede ved Møllundsdelen. Det skete som en træk, vi var op til 20. Sådan noget små og større. Og dem ville min far, der ville gerne have kogt. Og så selvfølgelig så kogte jeg hjem til havet. Og det var, jeg kogte lige i havet. Og han lige har, I kan nok starte, han lige har sup. Ja, det er smart, jeg har kommet, han har en gav. Det er det, de kan have sup, og så er det sup, men selv forstød, det er smart først, og så fisker der, ja, jeg tænker, at fisker til 28, så kom til Esbjerg. Der var sådan en tog, og det var også en snorvæk. Og så kom jeg i tjenesten, ja. Så forresten, de bedste tik her på Paris, og jeg, der var jeg hjemme. Og det skulle lukke til 6, tror jeg. Så det andet bedste, det var jeg godt med det her. Og så havde jeg godt sådan en sukkerstine, og så kom jeg hjem, og mere vi kunne have hjemme. Og det var jo også en besnur, hvor jeg med 12 torskeren. Jeg var så god på krig, og så... Det er så solgt han et skive. Han kom med min svår, han kom hjem på Esbjerg, og så kom med ham. Han var først med sig her til... Ja, hvor har jeg været? Ja, 49, tror jeg. Så solgte han et skive, og så fik jeg en sag med. Det var en mand, man nok for dig. Og jeg holdt fandt i køben. Så sagde jeg mig lidt over. Og så købte jeg den øje. Og så sagde han den i 68. Og så siden først, så har jeg fisket. Så tror jeg, at det er mødt mere på den. Jo, men... Nå? Du har lige to der til Norge. Nå ja, ja ja, lige af krig. Der var vi i Norge. Med februar. Og det var sådan en fin du. Det er helt fint. Vi har vi smidt vågen op i 3-4 dage og sådan noget. Jamen det var jo februar. Det var februar. Og det var jeg gerne den gang. Vi kom op med det. Der blev lastet. Der blev leveret. Det var Viggo Iversen. Nej, det var med Peter Elmer. Nå, jamen Viggo Iversen, han sagde det også. Ja, men der var jo fiskeskib. Nej, ja. Fiskeskib.
Og der kan jeg huske, at Jens Sår, han var dog også sammen med. Der kan jeg huske, vi lå med, det her. Med det her før var i last. Og så kom der en kone, altid sådan. Omkring ved 70 år, der kom hun over i en vogn. Hende, hun spurgte, om hun så, om hun ikke kunne få os til køben. Jo, så var en skisp, der så. Det kunne få det. Han brændte kun og lagt på tåen. Helt bare fjernet sådan, og en gris. Og så lige hjemme til hende. Altså, det er så. Så skrev hun. Det er snart det hjemmeste. Aldrig har jeg mere på den. Jeg fik det snart siden, før jeg var konfirmeret. Der var jeg jo også med i fiskeriet. Jeg har fisket i mange år med bundgården i Ringjøen Fyr. Selv bundgården og alle bundgården. Ja, og dengang jeg var 18 år, der kom jeg til Esbjerg og fiskede der en par år. Jeg var småt dengang, den første år. Jeg fiskede der til 1500 kroner, den anden år til 1200 kroner. Jeg var så lige alt klar, hvis de kunne slå til, men det gik jo. Det gik til jo. Ja. Så kom jeg hjem der i... ja, lad os nu se, den år vi sådan på oven, der... Når jeg var hjem, så kom jeg hjem over foråret der, så begyndte vi at fiske fra vi sådan over. Jeg var sammen med min far og så Anton. Som blev fjert til dem, der ser her, de er nok kendte. Ja. Så fisker vi nord over havet, vi fisker nord over fjord med brøndgården. Det var nu egentlig sådan forholdsvis temmelig godt dengang at fiske med brøndgården, og det er den tids forhold. Der var jeg enkelt af, det var skidt. Jeg kan huske en gang til, at vi var ude og... Vi var ude på slørret og liv på brøndgården, og vi har 3-400 pund. Vi skrev og ringte over nord med mig, og vi fik 3 ører for dem. Ja. Men dengang der er først i 30, så købte jeg en skib, fik jeg en ny skib ud i Forborg i 1934. Den kostede 13.000 kroner, det var mange penge dengang. Han havde selv 1.500 kroner af sedien. Ja, og så rundt 5.000 kroner af min bedste far, og så klarer han jo den person. Ja. Og der sidste op i 30, der var jeg jo selv 10. For at snakke om hele den gang jeg fik et skib der jeg gjorde to Rasmus var jeg over i hele det var vi jo var i den gamle og de går 140 kroner og sådan en betalte med det samme så kunne hun få på 135 kroner et stykke. Det var lavt det da. Og så fik jeg noget ja vi skulle jo have noget ude i tårne og rive og det jo, og jeg i Esbjerg, han fik vi bringe ned til år, tror jeg, en halv kroner rulle. Jeg ved, at du var i optakken. Ja, det var en af fars bekendte, det var ham, der spurgte han. Dengang vi så kom til krigen, så blev jeg jo egentlig betydelig bag, da vi kom op til sidst i 30, der i 39, der var jeg jo egentlig meget bag at fisk som før, da jeg var jo egentlig dengang de rustede til krigen, der. Og der var redskaber, de var egentlig forholdsvis billige, og vi fik en overlæst frit for at fiske. Men så var det dengang, at krigen begyndte, så var det olierationering. Og vi havde ham Søren Jørgen i Ringjørn, altså fiskerikontrol, han skulle gøre noget med olie, for at de kunne få dengang. Og det foregik jo den person til. Det var beregnet, at skibet i tons, de var så til 13, og så var maskinen, den var så til 30.
det var så 3 før, og det var det største 10 gange. Det var rationering dengang. Det vil sige, at vi fik sådan skib, vi fik 430 liter i morgen. Og det gjorde vi der snart hele krigen. Ja. Men vi fiskede jo ind i dengang under krigen der, vi fiskede jo ind i sådan forholdsvis godt, da de 80 fiskere, det gik jo sådan ordentligt, selvom det var øren for, vi fuld af mine og skidt, ja. Men så for krigen jo der også er en der, så bestiller han et skib over i Forborg og 23 tons. Mens jeg gik og vind på den, der var som Martin Tusen, han fortalte, der var med i Norge dengang. Men proviant, der var med ørken, og vi havde et skib fyldt af flæsk, og vi havde kartofler og det. Og Jens Ure, han var med også, kan jeg huske. Ja. Og vi kom jo til Norge, og der kom jeg over ned til den proviant. Men vi måtte ikke give dem lov, men vi kunne lige gå lidt med vand af, for vi skulle heller ved det her, der røg os. Vi kom ind til en barber, han ville da så godt gerne hans til flæsk. Han er for en kort med krill og røv med krill i den lort, så han. Jeg bor trøg for Rindkjørn, han var med, Rasmussen. Og så kom der sådan en røgkostbil, vi kunne komme ud og køre en tur, vi der var hjemme med generator. Og vi kørte op og klip, jeg tror aldrig, vi kunne komme lavere end det fra. Så skulle vi da holde det eneste, da jeg havde noget at spise. Ja. Der var alt med at få, vi fik en flaske øl til Jack Horske Tøle, han var med forresten for den kjorten, han med. Louis Rasmussen. Han snakker noget med øl, hvor det tyndte op. Ja, men vi har en god tur op der. Men vi var jo, der var ingen rigtig vis nå med mine. Vi var kommet over en minefelt, så en nordmænd, da vi kom derop. Men vi kom der heldigvis. Der var vi god på båden, hvor vi fik sig støt i det hele toppen. Skal du ud, Martin? Jeg var på 13 år, så jeg var sgu så dum i skole. Så spurgte min far, som jeg havde fået frikvaret skole. Og det fik jeg lov til at komme med dem om og fiske i Esbjerg i 1916. Det var smagtfuldt af min, så min far. Der er ingen far, for vi sælger om. For at bo, men det skal nok sprønne væk, så han. Og vi sælger her om, da vi er... Som vi ikke kunne nå den for liste dyb. Er synd for liste dyb. Og der var jeg selvfølgelig forbudt frugt, det smager jeg bedst, og der skulle vi så prøve, at vi kunne fange med Røsberg. Det var sgu så op. Så kom der tysker, og så sagde jeg, angre der pæven, og nu er den for lidt dyb, så jeg. Så jeg lige var svært. Nå, så kom jeg hjem selvfølgelig, og jeg kom til min, og havde vi kommet til at fiske fra i Børlov, og så var 3 år, så der var sgu sådan noget mere seværdigt her dernede. Så kom jeg til Esbjerg igen. I 1909, ja. Så jeg har sgu forskellige byer, vi brød dem selv så meget om, hvad det er, men så kom jeg med Elisabeth, og vi kom her ind til Avisøjne i 1931. Og vi fik selvfølgelig Toskårene. Vi var nede på Kjærg og fisk med Toskårene, og Måns Morfar, når han var til Tosk, og vi skulle i sætte. Ja, før jeg går, så har jeg sgu kun før torsken i bunden. Så er det jeg, så skulle vi fiske med krog. Det ligger herinde. Hvad så? Det var krise, det her. Hvad så? Så kom jeg med Tus. Med Katrine. Jeg har flyttet fra Esbjerg hertil. Og der... Ja, det var sgu da. Det var sgu da. Okay, så lige pludselig en dag, vi var nede fra havet, der var ungdomen og kunder, men det er min bror Christenbæk. Der har vi sgu 8.000 pund store tusker og 3 træk i en gammel twain, hvor vi regnede med en år. En helig gammel, der var på vores, så vi regnede med, at vi skulle bruge.
vældig pris, vi kom ind nogen søndag. Og vi kom ind, og så var der selvfølgelig en kø. Så kort han var, han her, han var. Sigurd. Ja, Sigurd Espersen. Han gav os så øre for, for at bruge noget. Og vi fik sgu ikke en pæk. Det var sgu det bedste år. Vi fik ikke en pæk. Men den gang han kom til krydde igen, der kom penge sgu til os. Det går over for at kunne gå. Og så derude, og så fisker vi af det rødspil, og det var sgu ingenting værd. Vi har så til en 12-13 hytte for at leve, når vi kunne skudt, og jeg slagte ham, og de skudt hårdt. Hvad sagde Christen? De lå og døde på os. Og så igen, så kom vi der ind med, der har vi sgu en stor løs rødspil, vi er mange flere, som vi er redt med. Der var 20 år med. Der er vi nu. Der er 2-3 hunde på en dø. 2-3 hunde på en dø. Så kan vi også. Der røg jeg nok. Hvor skulle vi have det dø? Og så så jeg, at dag i dag, der skal jeg også med ud. Der gik når man nok. Så der kunne man sgu dø også, så jeg. Og da vi følger jo rest med det i pram. Det stod og gud. Hop, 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 lad ham her, så. Og der jeg skal huske, det er jeg meget tænkt, men vi er blevet ældre, og mere mindre for kalt, ikke? Det hvad? Det er noget vigtigt. Den debat, den kom om Rigsøjne, og det var en nordparti og en syndeparti. Og den ene, den kæmpede for sit synspunkt, og den anden, den kæmpede for sit synspunkt. Og det var jeg godt nok, i hvad det var. Men der var jeg ingen, der ringede med dengang, at der viste sig, at det skulle have blevet, som det var i dag. Men så har det set sådan ud, som det gør i dag. Det er simpelthen til at ringe med det. For vi kan godt sige i dag, at der er simpelthen til at være lige så klog dengang, som det er i dag. Så har de ingenting at nærmest vand af her, og det er de heldigvis heller ikke i dag. Når det føles sig synes, og nær, fordi det er jo godt nok en nær, siger han synes i. Og det er jo de andre dag blevet ved at være, fordi det er slut, den gør skæld. Men det som vi er fortidig vand, disse kloge, den gang som det er i dag, så har jeg lov her om det her. Så har jeg lov her og nær, siger, for det er jo ubygningsmuligt her. Det kan jo blive vildt, og det er det, jeg mente her, og det kunne de også have blevet noget synes i. Men så kommer jo igen det, de er ikke rige med det, og så er det ingen beboelsesvand derude. Der er ingen privat beboelsesvand, og så er det jo en plads noget om, men det er det jo ikke i dag. Og det er det, jeg tror herom. Og jeg mener også, at tæningen fra begyndelsen, det kan godt være, at det passer ikke for mig. Den går ind med slus og afgrønne slus og synes i, og så sælge slus og noget sig. Og så var det en igen, der ville mene, hvem det passer. Det er Andres Jensen, det fik Andres Jensen lavet op. Fordi det havde lige på, at der skulle sætte for mye fisk ned i Sønderby. Men der, jeg tror nok, det er fordi, det blev lavet op. Det var altså fordi til, så blev der en knik og vand for og Hvad er stop der? Ved du hvor det er? Hvad? Ved du hvor det er? Ja. Og fordi til, hvad vi vandt, de skulle have en ingeniør til at tage en hovedsøjt. Han er lavet, du sagde. Ja. Så for at hvad vi vandt, de lægte ind til de, der var en ingeniør, der var klog i dem, så skulle man lave sådan noget, så var de. Ja. Sådan er det. Ja. Men det er godt, når det er noget, der tyger for, for nu bliver jeg så lige ud af strafæn, så er det nemt lukket ned over strafæn. Men jeg kom nylig her til i 38.
som indflytter fra Mols. Altså, ja, Molbo. Vi har hørt derovre i, at her i Visand, her laver de en masse penge for, og det var en tid, hvor en død tid hjem. Så skulle vi da en tre unge mennesker prøve herover. Og vi vandrede herover på vores flade konvolutter, det meste af vejen, og skulle til at fiske med tungegarn. Og jeg kom til Ringkøbing og købte 10 tungegarn og skulle med på en hyre. Det kaldes en frihyre dengang. Der skulle vi ikke betale både for det. Og det gik udmærket. Vi tjente, jeg tror, jeg tjente 500 kroner der i sæsonen. Og min, dem, der senere blev min svoger, de sagde, at det er løgn, så mange penge har du ikke tjent i løbet af en tunge sæson som 500 kroner. Men det gjorde jeg da. Så jeg fyldte mig ret hjem her i Visand, for jeg havde min egen mening om mange ting, og det var ligesom, det kunne ikke tåles. Så jeg rejste til Esbjerg, og krigen den kom og fiskede dernede fra i en 3 år under krigen. Det var en forbandet tid, vi blev beskudt og elendighed. Og jeg var imidlertid blevet gift med en af jordmordøtteren. Og så kom jeg her hjem igen, og det skulle jeg nok være bedre, og det var det da også, jeg kom til at fiske. Men det var et ret lang tid, så fik jeg en job ved en fiskeeksportør til 50 kroner om ugen. Fra 7 morgen til 11 aften. Det var alle tiders. Men efterhånden, som jeg opdagede, at fiskerne de tjente jo nok flere penge. For det gjorde de trods alt. Så fik jeg nogle hyre. I 46, der fik jeg så selv et skiv, det var i kraft af min svoger og flere, og de sagde, at du skal spille med her et skiv selv. Og så købte jeg et gammelt skiv i Esbjerg og kom til fisk. Og det gik nogenlunde. Det vil sige, om vinteren, så stak jeg hjemmefra. Fiskede jeg i Kattegat, for det var jeg godt kendt. Jeg fiskede om i 25 år. Og det var op og ned. Eftersom tiden den gik, jeg kan huske, jeg tror det var i 48, vi har fisket om, og uheld har der været. Ja, det var nok omkring vorskift eller sådan noget, da jeg satte alle mine grejer til i minespæringer og skidtemål, som endnu var dengang. Og jeg kom her hjem, jeg var faktisk klar over, at din tid som AIF-skiv, den er forbi. Så traf jeg en mand nede på havnen hjem, der hvor jeg gik. Jeg har selvfølgelig været modfalden. Og han råbte høv. Jeg har hørt, det er godt lige. Du har haft noget uheld i Kattegat. Ja, det har jeg spillet med. Kig op til mig i morgen. Jeg kigger op til den her mand. Og han havde et par gammel vøjt eller travl, eller hvad det var for noget. Jamen kan jeg godt tage til Grenå, sagde manden. Og så, nu var jeg jo ikke vestjyde, og jeg tyndte, det var den her sær noget, og sådan noget, og sådan noget. Men jeg sagde da tak, og jeg rejste til Grenå, og der var travlen. Og så vendte møllen. Det var ligesom, det var et vis held med dem. Så lavede vi et godt fiskeri. Og det skulle jeg den mand. Tak for den dag i dag. Men før den tid, jeg vil godt lige fortælle en lille episode herfra, hvordan jeg egentlig kom til at se lidt anderledes på vestjyderen. Husk, jeg er målbo og østjyde. Vi var 3 unge, der var rejst herover, ikke sandt? Det skulle jeg måske have fortalt før. Vi var meget begejstret af klitlandskabet, og vi vandrede syd og nord og var meget begejstret, trods det vi kendte Molsbjerge, som er det skønne sted i Danmark. Vi kom op til en gammel, eller det var ingen gammel ejendom, men temmelig pæn ejendom. Jeg tør godt at nævne navnet, det hedder Ingebo. Og der stod en ældre mand udenfor, og han klarede garn op. Og det har vi jo drækken og forstand på, så vi gik ned og snakkede med den her mand, som nysgerrig var vi.
Og manden han sagde til os, ja, det er sådan og sådan, min søn han fisker med det, og det er ikke sandt, og det kan foregå på den måde. Nå, jamen det var ok. Og vi fik en masse at vide, og så skulle vi til igen, så sagde man, hov, vent lidt, det kan være, må du hummel give et glas saftevand, eller et eller andet. Nå, ja, ja, der gik 5 minutter, der gik 10 minutter, vi skulle egentlig træffe, vi skulle have brev med for, med Huisendal, som dengang kørte. Men nej, ved du, så kommer der en ældre dame frem, og hun råber, øj, nu kan jeg godt komme ind. Og så er vi 3 østjyder. Vi kom ind til et bord, et kaffebord med alting. Der forandrede, det gjorde det til, at jeg tænkte mig selv, det kunne aldrig have passeret på østkysten. Altså det er noget af det vestjysk, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige det. Lune, som var med det. Altså, de var selvfølgelig nysgerrige, at høre, hvordan vi levede derom på østkysten. Men vi var lige så nysgerrige for at få at vide, hvordan det foregik her på vestkysten. Og det fik vi så sandelig at vide ved den par ældre folk, der var der. Og det glemmer jeg aldrig. Hver eneste gang, når jeg går forbi Ingebo, så tænker jeg på den dag. Jeg vil godt sige, at de første åringer her på vestkysten, det var ikke nemme. Det synes jeg ikke, fordi jeg har min egen mening. Jeg har altid været en, ja, der er noget for mig selv, ikke så. Men i dag, der siger jeg, det er det bedste i Danmark at være. Jeg kunne godt have nævnt det navn for den mand, der hjalp mig dengang, at jeg går bare ud af dansen. Det kunne jeg selvfølgelig godt have gjort, men når han om kort tid holder 50 års jubilæum, så tror jeg aldrig ved, hvem manden er. Ja, det skulle jeg vise lige fra begyndelsen af. Og der var, kan man godt sige, nej, det er sådan en lille skive om krig her, som vi kolde. Hvad er det bare? Krig her, jeg er en kystbord, sådan jeg er en fisker med torskorn og med nære. Kineser. Og det er en lille sjov, som vi har brugt nede i fjord, så fisker med en overhav. Så kommer jeg til at fiske med torskorn, det var nok i 12, tror jeg, sagde med Peter Frensen. Der fik vi så med torskånden, som var tungt der. Jeg fiskede også en uge ved gap, som det så lige var. Så siden da jeg så fiskede ved ui, så. Og der er mere at fortælle om det der, så fik vi fjernskive en gang. Og jeg nå yder den gang, men det sker det, så fik vi fjernskive. Det var inden 43 sammen med min skrå. 43? Nej, jeg tror nu, det var 43. 43. Og så fiskede vi med snurre away. Fanger lave en rødspætter. Og fanger også en mand, der var sådan. Vi tækkede for lidt for ham. Så var det en gang, der var ingen af fjorden. Jeg lavede en rødspætter, de skulle altid sælge for nogen af fjorden. Så kom de og sagde, at der var så mange dyr, så mange dyr. Det har vi ingen kontrol, og vi leger ved bare, om det er noget af en hel ting. Så det er højt, og du prøver det. Så lå vi fisk ud, når vi kunne en Simmons ind, og så kom vi gang. Så lavede vi også noget fisk ud, og der var en god rødspær. Så lå den skiv sådan lidt af til vest, og så løb jeg snakke med ham. For det var så Peter Vinde der. Og han lå med hej, og det vi ikke gerne, så tør han det. Det er noget for jer, så er sådan skivet som jer. Det var bag på os, det er meget hovedet. Så vi ved jo rundt en øje mellem på og sådan en til andre. Og sådan og sådan. Så stille vi det her. Og vi stod jo og holdt jo op ved Røgvinder i den her masse lin. Det var bommeslin og sådan en folk fra Færøerne af tårn, og det var så dyre, som jeg skammer den tid der. Men det var jo godt skammer, og så så fik vi det land, og stod, vi har også lige stod her for med, eller ikke, med, og så kom lille Anton. Anton Simmelsen, lille Anton, så sagde han, han lige den her, og så sagde han, ja, der kunne egentlig blive mand af gode gejring, så han. Der kan blive mand af gode gejring, når vi kom i der til den her, og første gang har vi set så meget, næste gang, der var nok så godt, og så lavede vi 7.000 i for en uge næste gang. Så var ligesom blevet skub i det. Så var jeg godt nok. Det kostede ikke noget røv. Det kostede ikke noget røv på den her kål, så vi har sige fanget til med æs. Vi har sådan en lille uge, vi kunne sige fanget æs. Så det kostede ikke noget. Så det var sådan set godt nok dengang. Der var en mand af æg dengang. Det var som det er. Det er ikke andet.
Men det var det, jeg tog til at sjov at tage her. Det kan blive mange gode gange. Han skulle jo være der, og det kan være. Men så vil jeg nok mere meget, hvad jeg skulle sige mere, hva'? Så jeg vil begynde at sige det nu, og jeg lader holde den op, selvfølgelig. I er kommet om mere, da. Hvad skal jeg sige mere? Du skal se mig, Hvor er jeg? Og vi cyklede jo til Ringkøben. Da vi kom hen i Kønnebøg, så tænkte jeg, at vi havde gjort lidt rest og opdraget, at vi havde glemt vores cykelspiller. Nå. Og det var jo at cykle til Ringkøben. Og jeg blev jo tænkt, det var deres cykelspiller. Men vi kom med der i hvert fald, fik fat i dem og kom med og tog til Esbjerg. Sådan var det dengang. Og kom ned i fredag. Hvad tog du da før? Et billet? Ja. Det kan du sgu ikke huske. Men vi sandte til det nede i fredag og kom ud og sejle i februar måned, er der små rødspjætter. Og jeg kan da tydeligt huske, at da vi kom ud og tværs af skallen, så strandede vi. Så mødte vi at sejle lidt. Og afstrandede. Der var ingen dønning i havet, det var stille. Og vi så jo kigge lidt af hinanden. Det var da fremme for hinanden igen. Men mand må jeg have stærren, og pludselig så kunne vi sejle igen. Og vi kom ud og fiskede små rødspætter i et bog. Det var Edmund Tjern. Det var med Jolven dengang. Ja, ja. Det er du vågen med, ja. Ja, ja. Men over sommer, der blev jeg lige godt så moderne. Så der kom vi der ud i hvert fald over bløkanten af Kutø. Med Jolven og fiskede hviling. Nå, nå. Og det vil sige, at så må der være smidt en Jolv i land. Jeg kunne ikke sgu nå dengang. Nå, det er ikke. Vi smider jo to skud for at være hvile. Ja, det kan jeg så ud. Men jeg tænkte, vi har jo... Ja, her er vi jo... For jeg kunne have landet holdt i dage. Sådan, så når jeg var jo halvet hjem, så kunne så gå jo gå ud igen. Så skiftede det der midt på... Ja, vi har jo taget sgu noget tog, jeg tænkte mig til. Ja, tøvrigt, altså. Ja, sidste hvad? Sidste forår. Ja, ja, ja. Og... Ja, det gik jeg, som du sagde, Hede. Jeg tror, de far, han så en skivle vand, hvis du har med. Nej, det har jeg ikke vand, for det var jo der i 19, der. Han så en i 20. Og så gjorde din gode onkel den. Ja. Er han faktisk levende endnu? Ja. Han er levende endnu. Ja, dog, Sørensen nede fra Bjerre. Han fik en, og der blev jo... Der gik jeg ind, der gik det der med Jolle jo ind i Ura Saga. Og jeg tænkte, kan være jo hjælp til sidst. Hvad? Jeg tænkte, I jo hjælp til sidst. Var du ikke med nummer 12? Nej, hun med smert. Ja, hvad var så? Nummer 6, nummer 90, hvad var det? Det var det smagt, ja. 90. 90, ja. Det var det smagt. Jeg tænker, det var en af de sidste, jeg brugte i år. Ja, det var det. Ja, det var det. Det var sidste, jeg brugte. Ja, ja, det kan vi godt spørge mig. Men der var jeg mand i bilen, men det var til små bitte penge. Jeg tror slet ikke, om det var hver gang. Vi var der i Hamburg med, kan jeg huske. Ikke Hamburg. Vi var i Gæstemønne. Og der var det egentlig samtidig med, som de gode, der prøvede sig, de gik bange over det. Ja. Det eneste, der bliver, det var en ring til en penge, og det mener, de bliver slet ingenting. De gemte penge, de blev jo, de gik jo bange over det. Det var længere, det gør mere, men så kommer sådan noget helt i at komme under andre station. Ja, skønt med sikker. Det gør lejende mere, Simon. Hvorfor? Nej, men de kommer under andre station. Det skulle vi være så vant for længe siden. Ja, de gamle kutter hejer, det er dem gamle kutter med jorden, de gik jo ud af sækkerne. Og det gik jo til hejer. Og kom længere ud fra landet her. Det er der med de små respekter, de gik ind ud og sagde. Efterhånden som årene gik, så kan jeg komme tilbage til den tid. Otto og mig lige bestilte en skiv over for Fanø. Der var avisen kommet igennem dengang. Og der kan jeg huske, vi laver vi over så tit over morgenen. Vi bor jo i Esbjerg. Og en morgen, vi kørte over med affære, så kom vi sammen med gammel Hansen, han var over for dag. Så sagde han dammer om på Nørre Lyngby. Ja, Lyngby. Så sagde gammel Hansen, nå, I får en skivebygge. Ja, det gjorde vi, da vi er let på sjov, vi var inde og vågne over. Ja, hvad den skulle koste? Ja, den skulle koste, jeg tror det var 18.000, så sagde han.
den kan I slet ikke forinde. Jeg kan lige sgu stoppe med det samme. Vi så må sætte bare over stol igen. Men selv da vi sækker, der kom her, og jeg endelig kommer op, så snakker jeg med en Simmelsen, han var formand i fiskeriforeningen. Ja, ja. Så sagde han, ja, det er godt nok, I bestiller en skib derom. Ja. Men når vi kommer her nu i sommer, så er der noget, man er kommet og lavet derom, må hun er at sige. Men selvfølgelig, der er ting, har jeg forandret sig, og vi sagde, den er vist godt nok med i dag. Så. Jeg har hørt, at jeg diskuterer mig. Jeg har begyndt at fiske i 26. Hvor gammel er du? Jeg er jo gammel, jeg er 80. Hvad er det, der er 50? Jeg er 80. Du kan ikke holde i munden. Og det første to år, som knæ, der fiskede vi af gulv. Men to stykker, du skal. Ja. Så kom jeg til Esbjerg i... Og da 20, ja, der fik jeg en køjesæk, og så en ullesæk, og så har du 40 kroner til en par gummistøvler, så har min far, så må sige, at du er bare en sjov. Jeg kom med Vestjylland. Det gik en svømmen også godt nok, men dengang jeg kom hjem, der har jeg 40 kroner til mig, så har jeg kunnet ikke betale. Jeg har gummistøvler selvfølgelig også. Det skulle have gået. Jeg kom hjem med en underskål og 40 kroner i 29. Så kom jeg med op. Så fiskede jeg med ham fra Gørlov med mig. Og det gik også godt nok. Jeg kan huske, hvis jeg snart røstbørger. Og så tænkte jeg 85 kroner i en uge. Og så det var så mange penge. Nej, men du bruger mod jer derfor. Så kom jeg til at vise sig i, hvor det ikke gjerne tøj var. Og der slæb vi en slags syge for ham. Og så fiskede vi der, så var vi sammen med Hans der Hobbit. Og så slog vi sammen, så skjulte vi det hver vejen gang med hans skib. Og det gik også godt nok. Så hvor vi fik slip på en bøvde, den fik bøvde var, så den kom med mig i juni i måneden i 2-3. Så var vi så uheldige, at Dahl han skulle hjem, der var han ved at rende sværsen dengang, det var et. Så skulle han hjem, så skulle han have en motorcykel hjem. Der skulle han jo ind i Sund, nede i Jørgen, eller i Havreby. Lort af 13 uge vores hus. Nå, der stod jeg hjem med, der var sgu en 19 år dengang. Så kom han til hjem. Og så fiskede vi jo. Og så gik det jo godt. Og så jeg var... Hvor var det så? Så fik vi... Hvor er Peter? Der kom med. Ja, først blev jeg gør, der var Peter Hyv. Ja. Først blev jeg gør, der var Poul med. Det var den gang, jeg var det her i et større. Det var en helvede, vi har en helvede, der stod i større. Han døde ret. Så han døde i et større. Du skal have Hyv med en ved det, hvad det er. Og så var han også helt her, at hos en mængd og en ja, ja. Så havde panser på lige her, lige en der lige en slag. Og Poul, han, der han sprang ud og styrte, man kan skætte ham lige på hoppet, vi skulle have lavet vand. Det langt med næsten. Jo, så du er også med, hvad jeg gør. Ja, det var rigtig nok. Kan du opstikke om, vi har også? Ja, det kan jeg nok. Der har vi den første nævn i dag, det var mig, der var det 17 knæs i. Det man skvælde. To. Se, man var der, se, så ned i de kan fiske. Så var, så gik det godt her, hvad jeg viser. Og så fik vi Peter med, dengang vi fik fødsel. Ja. Jeg var med vores dag. Ja. Og... Men det var ligesom pænt, det var en ting, den skulle sende af pænt ting, så... Men der lå med afvægen, jeg tror, det var til 700. Undskyld, ja. Han ville ikke, han ville ikke. Så kom vi ind i en ovn fra Havre, og jeg glemmer et skvæt. Og der har I fisket med fødselsdagen for et år. Stop. I med vores sko, I med vores sko. I var der ved, at der ville komme i havn. Så, ja. Vi har stoppet det der, og det er det, jeg...
så tog jeg gammel muff, han havde jo blevet forgudt dengang. Han tog, var det en af sig, sagde han. Ja, det var det, sagde han. Så tog han og følte min jammen på mig med bilen, i havde en røvel i den nye havs. Det mere tog, der var fælde. Men så lige med, du, så tog de, så var de, tog en tomt havl. Ja. Og så vendte jeg, de træt mig, de kunne skrive ham. Så vendte jeg lige op, så man kunne råde ned til. Det var det. Ja. Så sagde jeg, Paul, om han er pænt, hvor han har. Ja, det ved jeg. Der har han lov til tæren. Du ved, jeg har det bedst. Men jeg tror, ingen af dem, der var den nye længere, for det regnede, at kunne ske det, jeg ved, når vi var røb i noget hjert, ikke den her hos tre generationer, når vi var røb. Jo, jo, jo. Og vi kan godt have hendes far, og nu er jeg til dig til en underring med det, jeg vil stoppe det her nu. Der er hos tre generationer, der er røb i noget hjert. Han følte, at var lidt større. Ja, det var roligt, at der var Så fik jeg godt ud af hundekorn i afring. Aldrig nogensinde for så stor en afring for friheden af. Dengang. Dengang, nej, nej, dengang. Friheden af. Tag brød til. Så er det en røg. Og vejen til skridt med den skive kjort i Esbjerg, der laver vi en lille træ, hvor vi har en, der laver vi en træ stund. Du skulle have taget en øl. Hvad? Hvad? Vi var ikke glad med det her, men det var i min og bare. Så vi tror, at vi kunne se det her, hvor han lige stod op. Men der var så vi indbygde klappet og fik en bajer, sammen med gamle Janus, hans kone i min. Ja. Og så beklagede vi os jo det her mine, der vi var ikke for at se op for ham. Så sagde jeg, det kan jeg nok forstå, hvorfor I er rigtig for dem, så. Nu har jeg sagt sammen med min, I sagde det for et år, så. Det var godt. Ja, det var godt.